Hvad, skal vi prøve det der med bajer, eller hvad? Bajer? Jamen, så giver vi det et skud. Jeg er klar. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo. Ej, okay. Ej, jeg gider ikke, jeg gider simpelthen ikke, hvis du rammer cyklen. Prøv lige at slukke. Hvis du ridser fælden, så er du ude. Alegría Macarena, Macarena. Ja. Så skal du så bunde den. Skal jeg bunde lortet? Nej. Nej, det har jeg aldrig sagt ja til. Jeg rører ikke øl. Det kan jeg ikke. Altså, jeg klippede min firkant i studenterhulen i Mokai. Jeg kan ikke drikke øl. Jeg er fra Randers. Jamen, skal vi så snakke lidt om, hvorfor du gerne vil være kasser? Hvad kan jeg sige? Jeg elsker penge. Der er penge i alting. Altså, du kan pante ting. Du kan stjæle din nabos tv og sælge det videre. Du kan sælge din gamle Firebird suits. Der er penge i alt. Og så vil jeg vel generelt beskrive mig selv med de 3 S'er. Sød, sjov, charmerende. Lækkert.